Så er vi i gang. Ja. Det er godt. Ja. En ære for mig at få være her og få lov at intervjue dig, min store helt. Er det okay? Det er fint. Ja. Det er mange grunde for at jeg har lyst til at have dig med på min nye YouTube-kanal, Mennesker som giver håb. Ja. Det gør du, Sten. Så vi får en utfordring, og det er at tage lidt af det, som er vigtigt. Så hvis du vil tage kort, liksom kort historien om Friland, for siden ja. Vi er her. Ja. Mm. Jamen, jeg vil gerne starte der baggrunden for, at jeg overhovedet har gjort alle de her ting. Altså, jeg voksede op i 60'erne, i 60-tallet, og jamen, da, vi fik mad, men der var ikke for meget mad. Altså, jeg opvoksede ved et gartneri, så der var grøntsager nok. Men det var koldt. Husen var uisoleret. Og ja, der var ingen ordentlig varme i husen. Der var ingen varm vand. Men det fik vi i løbet af 60-tallet. Der fik vi centralvarme. Fik varme på værelser. Vi isolerede huset. Vi fik et badeværelse. Vi fik træk og slip. Vi fik vaskemaskine, gaskomfur, altså det gik bare op, at vi fik, hvad vi har brug for, simpelthen. Men det fortsatte i 70'erne, og der skete der et skift. Vi blev forbrugere, ja, og vi begyndte at forbruge ting, i stedet for, at det blev tingene i sig selv, i stedet for at løse problemer, så begyndte vi at have tingene som, at det er bare noget, vi skal have, fordi vi skal have det. Og det fortsætter op igennem 80'erne og 90'erne, hvor det rækker direkte over i misbrug. Og jeg snakker endnu om alkoholmisbrug eller stofmisbrug. Jeg snakker om misbrug af ressourcer. Køb og smid væk. Og det var jo fint. Altså det, jeg er opvokset ved gardneri, og jeg kan selv huske, hvor fantastisk det var, da min far begyndte at bruge kemikalier i gardneriet. Altså sprøjte guldrød med dieselolie. Og det er jo skærmplanter, de kunne holde til det, og ukrudtet, de forsvandt. Og vi har altid lagt der og kravlet på vores knæ, og luge op og op og ned og op og ned. Altså, vi var med i arbejdsstyrken fra, vi var 6 år gammel, og så var vi ude og gøre rent i marken. Men vi klappede jo i hænderne, fordi det var smart. Altså, det var enormt smart med de her sprøjtemidler, synes vi. Det blev så selv landmand senere, og så det første, jeg reagerede på, det kan sige, jamen, det er jo gift. Det er jo farligt at røre ved. Det var først, jeg begyndte at tænke over at tage beskyttelsesmidler på. Jeg har en kammerat, der døde i landbrug, fordi han kørte rundt uden beskyttelses. Altså han døde efter 3 år. Så det, så tænkte jeg, det første, vi tænkte. Så den næste tanke, det var, okay, det er giftigt for mig. Hvad med naturen? Og det kører så over i, at jeg begyndte at lave økologisk landbrug. Ja, startede et stort landbrug sammen med andre. Ja, det er jo slidsomt, det var i landbrug. Vi har 200 malkøer. Efter 10 år, så var min ryg færdig. Så går jeg over og laver højskole, og senere hen, så bliver jeg lærer på den økologiske landbrugsskole. Og det var nogle fantastiske steder, hvor vores landbrug og højskolen og den økologiske landbrugsskole, men jeg har bare for travlt. Jeg har simpelthen kørt bare derudad, og jeg blev stresset. Altså det var ingenting, der snakkede om på det tidspunkt, vi i starten af 90'erne. Det var sådan det med stress, det var sådan et nyt fænomen, og jeg er svært ved selv at forstå det. Men det, der sker, når du får travlt, virkelig travlt, det er, at du bliver ud af dig selv. Du mister dig selv, du forlader din krop og bliver til tanke, og så er du værveløs. Så er du svært ved at sige nej, fordi dit eneste holdepunkt, når du har forladt din følelse og din krop, det er kalenderen. Og hvis du bliver spurgt, om du kan nogle ting, jamen så kan du se, jamen det kigger bare i kalenderen. Men din krop, den er jo længe sagt nej. Stop, stop, stop. Men den har du efterladt. Du har efterladt din følelse, din jordforbindelse er holdt væk. Så jeg brækker ned med en diskusprolaps. Altså det var, fordi jeg havde for travlt. Og det gjorde jeg, tænkte over, hvad gør jeg nu? Fordi jeg skal stoppe det her. Jeg kunne se, hvis jeg skulle have hold på det, så skulle jeg have en anden form for økonomi, en anden måde at tænke på arbejde, og også en anden form for rationalitet.
Og det var det, der virkelig gik op for mig på det tidspunkt, at det grundlag for et samfund, det er det rationelle grundlag, hvor vi er målrettet, og bare kører det ud af. Og så alt andet, det bliver til midler. Du skal bare nå målet for enhver pris. Alt andet, alle andre mennesker, alt du i naturen, det er midler for, at du kan komme fremad. Og det kan se, det holder den, altså vores rationalitet er grundlæggende, grundlagt på kampen mod naturen. Og det er jo lykkes. Vi er ved at udrydde insekterne. Vi er ved at udrydde alverdens plantearter, dyreliv, ved at ødelægge vores klima, ødelægge vores vand, ødelægge vores jord. Ja. Altså stor succes med kampen mod naturen. Og det er det ene side. Den anden side, det er også, at vi er også natur. Altså vi kæmper mod os selv. Altså vi ødelægger os selv i den der kamp. Altså vi er blevet til robotter, som er skåret af her. Vi er kun tanken, og kroppen skal bare adlyde. Vi vil have kontrol og styr på alting. Altså det er nok med, at vi vil have styr på vores græsplæner. Hvem er det, der har sagt, at en græsplæne skal være så lang, den skal være grøn, der vil intet andet være end græs. Det er ren kontrol og magt, altså for at vise, at vi har styr på det derude, og vi har styr på os selv, vi har det rigtige tøj på, vi har de rigtige ører, de rigtige næs, de rigtige bryster. Det hele er så rigtigt. Facader. Facaden simpelthen. Det er det. Mens indeni, der hænger vi i lasser. Altså vi er natur, vi kan holde til det. Og det er noget, det er vigtigst for mig at sige der, det er, at vi skal ind i et samarbejde med naturen. Vi har en samhørighed med naturen. Vi er ikke adskilt fra naturen. Altså en gang, der laver vi den måde at tænke på rationaliteten, den naturvidenskabelige tilgang. Det er nu galt med naturvidenskab, men naturvidenskab, der er baseret på kampen mod naturen, den er farlig. Så vi skal tilbage, der er jo trådt ud af naturen. Der trådt ud af enheden, og ind i ensomheden. Ja. Vi har en mulighed for at træde tilbage i samhørigheden. Og det er også derfor, når folk er stresset, jamen så skal de have terapi, altså haveterapi, altså ud i naturen. Det hjælper. Og det er fordi, der får du en følelse af at træde ind i en enhed, at der er noget meningsgivende. Der er jo kæmpe mening med alt det, der foregår derude. Men vi har bare sagt, at det skal være styr på. Det skal bare rettes ud. Mm. Nå, men det var min indgangsvinkel til, at jeg skal prøve at skaffe et andet liv. Og jeg vil se for at få nogle andre præmisser for mit liv. Altså gå fra at overleve til at leve. Mm. Der måtte jeg jo ligesom skabe nogle andre økonomiske præmisser, og det betyder, at jeg vil være gældfri. Altså, jeg vil ikke låne penge i banken, eller i kreditinstitutioner. Jeg vil leve et liv, hvor jeg er affaldsfri. Lad være med at skabe affald. I naturen, der er der ingen affald. Det der er affald fra den ene organisme, altså shitten fra konen, altså, det er jo livet for græsset. Og græsset, det er livet for konen. Altså, det kører rundt det hele. Der er ingen steder, hvor det bare skal blive væk. Og det, vi ved det godt. Vi skal bare gå i gang. Og det tænker, okay, nu går jeg i gang. Altså, tænk og bygge på en helt anden måde. Og så vil jeg også gerne være fri for tilskud fra staten. Jeg oplever så meget tilskud, der er jo i landbrug, der er jo på højskole, der er jo på landbrugsskole. Vi styrer der tilskud. Vi styrer af tilskud? Ja, simpelthen. Det er et styringsredskab. Når du får tilskud til at gøre noget, så er det fordi, du ellers ikke ville have gjort det. Men når du får tilskud, så gør du det. Altså, det er et styringsredskab. Altså, det skal man skal være varsom med tilskud. Altså, især hvis det er fortsat tilskud. Som eksempel på en økologisk landbrugsskole, der har jeg været deroppe i 3 år, så blev vi lagt ind under undervisningsministeriet. Og så lige pludselig kom der undervisningsplaner for, hvad vi skulle undervise i. Lige pludselig så skulle vi undervise i brugen af kemikalier på den økologiske landbrugsskole. Oh my god. Ja, sprøjteføre prøve. Så jeg tænkte, no akkurat. Way, altså. Det skal jo ind. Jamen, det var da i orden, så fik vi bare ingen tilskud. Tak. Så lukkede skolen. Nemlig. Altså, wow. Altså, det skal man bare gøre så klart, at det er sådan, det hænger sammen. Nå, men jeg gik i gang og tænkte, okay, nu vil det skabe en helt ny virkelighed, hvor at jeg bygger mit eget hus for mine egne penge. Og det skal være i naturmaterialer. Og det blev jo stampet jord, altså ler og sand, der er stampet sammen. Isolere med hør, men også isolere med små halmballer. Og jeg brugte rundtømmer,
og jeg brugte tagrør og bygge masser af solfanger. Altså bygge et kæmpe hus for 300.000 kroner fra 92 til 95. Så tog med 3 år. To spørgsmål. Stemmer det, at du var en af de første, som bygget halmhus i Danmark? Jeg er jo en af de første, ja. Det kommer lidt senere. Først så lavede jeg et jordstampet hus. Og det var 30 meter lang, 10 meter bred og 10 meter høj. Det var alt for stort. Er du arkitekt? Nej, det er jo blevet. Altså, jeg er jo landmand. Jeg startede med at lære materialerne at kende. Der er blandt ler og sand og træ. Og virkelig få det i hænderne. Og gå i skoven og fælde træerne. Gå ud på søen og hente tagrøren. Altså virkelig lære materialerne at kende. Det er et første skridt. Altså jeg tegnede selv mit hus. Men det var meget en efterligning af gammel byggeskik. Det her. Et skideflot hus. Det næste skridt, det var, at jeg lærte mere om konstruktioner. Det, der sker, det er, at jeg finder ud af, at i stedet for at lave stampejord, så er det langt lettere bare at tage nogle halmballer. Det er langt billigere, langt nemmere og isolere godt. Så jeg kom til at lave halmhus. Og lavede først halmhus i 97. Ja. Og ja, det blev sådan set, det blev min levevej så. At jeg kom til at lave workshops og kurser omkring halmbyggeri. Og som andre ting. Men min udvikling der, det er først mod at lære materialerne kende. Dernæst lærte jeg nogle konstruktioner. Og det sidste så er det arkitekturen. Men hele tiden med den på, at det er et samarbejde med naturen. Altså du skal lave hus, som er ydmyg i forhold til naturen. Og som udviser et samarbejde. Det er i hvert fald min intention med de hus, jeg laver. Ja, og det sidste, det er meget inspireret af permakulturen. Men det kommer vi lidt tilbage til. Det der sker, det er jo, at projektet der med mit jordstamhus, det lykkes på den måde, at jamen, jeg blev gældfri. Mine årlige omkostninger ved at bo, det er til ejendomsskat, forsikringer, vand og el, det kommer ned på 6.000 kroner om året. Om året? Ja, 500 kroner om måneden. Oh my God. Og det gav jo en helt ny præmisser for mit liv. For jeg er jo stadig tilknyttet vores landbrug, hvor jeg kunne hente grøntsager og mælk, alt det jeg ville. Så mine omkostninger, de faldt helt ned. Og det gjorde lige pludselig, at jeg har fået tid og rum til mit liv, til mine børn. Åh, ni binder fejl. Jeg bliver så ivrig her at sætte med stedet, at jeg glemmer helt at passe på kamera. Ja. Men det skal også siges, at operationen med huset, det lykkes. Men patienten døde. Ja. Jeg blev skilt. Altså det, der sker, det er, at jeg sagde godt, at nu er det slut med alt det arbejde. Det er slut med alt det der med økonomi. Det er slut med at være så rationel. Og hvad sker der, når du laver sådan et stort projekt? Du skal styre økonomien. Jeg kom til at arbejde som lille svin, altså. Og jeg skulle være enormt effektiv. Så jeg vendte lige tilbage til det, jeg sagde, det skulle stoppes. Og der var min daværende kone set på det i 3 år, så gik hun. Det kan jeg godt forstå, men jeg blev jo helt... Jeg var helt slået ud, og sagde, 2 år, så jeg kiggede og fandt ud af, okay, men det er jo i gang med, det gav mening, det gav stor mening. Så jeg fortsatte med at lave halmhus, og kunne se, der var flere, der skulle prøve det her. Og det blev starten til Friland, som vi startede her i 2002, her i Feltballet. Og jamen, det er på præmisserne, at vi skal gældfri, affaldsfri, tilskudsfri og lave egen virksomhed. Og det der at lave egen virksomhed, det er jo langt lettere, når man ingen gæld har. Det er på en ret stor indtjening. Jeg har siden den tid haft en indtjening på mellem 100 og 150, 150.000. Og jeg har bare sparet op. Altså jeg har haft masser af penge. Fordi min omkostning er så lav. Og det samme, jeg sidder her på Friland nu, 20 år efter. Altså min samlede omkostning er ved at bo her nu. Der er forskellige ting, der er sten i samfundet. Det koster mig ca. 15.000 om året at bo her. Wow. Og det giver en stor frihed. Og det så giver mig frihed, det går videre med næste projekt, fordi jeg er projektmager. Altså når det lige er færdigt, så skal jeg videre til det næste, fordi det er kedeligt. Så det blev så en videreudvikling af Friland, hvor at vi køber en stor fabrik. Projektet det kom det her Grobrun. Vi køber en stor fabrik, vi er 160 mennesker, som køber en fabrik på 10.000 kvadratmeter
til 8 millioner kroner. Og vi købte så land, vi har købt et landbrug ved siden af på 10 hektar til 2 millioner kroner. Og vi står så overfor at købe det sidste stykke land på cirka 5 hektar, hvor vi kan bygge på. Så at vi får i alt et byggeområde på cirka 10 hektar. Og det er så ved at gå på plads nu, men det er jo en lang tur med kommunen at få det på plads. Men nu kommer det på plads, så at vi får lavet en fabrik, hvor vi har håndværk, industri, produktion, vi har kultur. Og det er en vigtig ting i det her, at vi er blevet kulturskabende. Og vi har landbrug, permakultur, og vi har fiskeri, bæredygtig kystfiskeri. Og det er for at få en helhed og se, hvordan kan vi lave en sammenhæng, hvor unge mennesker kan være med. For det er meget pålæggende, og det er unge mennesker, der... Altså det er sket i Danmark, det er, at der er ingen unge mennesker, der kommer ind i landbrug. Det er helt umuligt. Gennemsnitsalderen i landbrug, det er min alder. Og der er flere mennesker i landbrug over 90 år, end der er under 30. Ah. Ja. Det går helt galt. Ja. Og sammen inden for fiskeri, på grund af kvoter, det er helt umuligt at komme i gang med fiskeri. Så det prøver vi at lave nogle nye bud på. Og vi starter med at gøre erfaringer. Men jeg er helt sikker på, at det kommer den vej. Det kommer ikke gå den vej. Altså, vi kan sammenligne med, da vi startede med, jeg var med til at lave vindmøller i 70-tallet. Og der grinte jeg også, de der vindmøller, der har skrevet med dem. Det er Danmarks største industri i dag. Vi laver også biogas, det grinte de også af. Det er også en af de store industrier i dag. Og det er det samme med det, vi bygger her, altså at vi skal bygge affaldsfrit. Jamen, det skal ske, og det går hurtigt nu på grund af klimabevidstheden, på grund af CO2-balancen. Så er man godt klar over, at det er slut med beton. Det hedder naturmaterialer, det hedder træ, det hedder halm, det hedder ler, det hedder sand. Og vi kan lave nogle fantastiske huse i materialer, som er gode at bo i. Altså hvor at vi har det godt som mennesker. Det puster. Ja. Ja, det er pustende hus, kan man godt sige. Mm. Ja. Så, og der er vi i gang på grobund. Og det er, altså vi er cirka en tredjedel er under 30 år. En tredjedel er mellem 30 og 50 år, og sidste tredjedel er 50 år. Og det er bare for at se fordelingen, og det er vigtigt. Og det løser os at få både de gamle og de unge til at acceptere og arbejde sammen. Altså vi gamle, vi har erfaringer, vi har ingen energi, vi har erfaring og penge, og de har energi. Og det er vigtigt, at vi har et samspil der. Og så opererer vi også ud fra ideen om, at vi gerne vil have en balance mellem hoved, hånd og hjert. Altså forstå på den måde, folk med hoved, jamen det er høje med høje uddannelse, kommunikation og information. Ja. Og så har du hænderne, jamen det er produktion, håndværk. Og så har du hjertet, det er folk, som er kulturarbejder, som er gode til drømmer, historier, visioner. Ja. Men vi har fået dem adskilt, så det vi har prioriteret i det samfund, det er uddannelse, det er hoved og hoved og hoved. Der er så mange informationer nu, som er fuldstændig nyttesløs, og som sætter os ud af stand til at handle. At det bliver bare et snak, skriverier, det sker ingenting. Og hænderne, de er bare blevet isoleret for sig, de skal bare gøre, hvad der bliver sagt. Det er dem med hovederne, der bestemmer. Og dem med hjertet, der er nogle ganske få kunstnere, der kommer igennem. De fleste, de har jo en hensyn i tilværelse som hjertefolk, som kulturskaber. De får ingenting for det, de kan. Selvom at det, de kan, det er at give udtryk for kærligheden, når det går godt. Og det er det, der er vigtigt. Det, der er sket, det er, at de har fuldstændig mistet jordforbindelsen og lavet gyserfilm og kriminalfilm og alt muligt lort, som vi bare blev dumme i hovedet af. Underholdning. Og det er det, vi har brug for. Vi har brug for en sammenhæng, hvor at vi bare hoved, hånd og hjert. Og når det sker, så får vi et handlerum, altså vi bliver i stand til at gøre ting i en balance. Og det øjeblik, at du har et handlerum, så kan du tage ansvar. Det er fordi, det er også det, der sker, at der er ingen, der tør at tage ansvar. Det er jo farligt, hvis at du ingen handleevne har. Det har du, hvis du bare kan tænke og snakke, så har du ingen handleevne. Hvis du bare kan gøre med hænderne, du har ingen handleevne. Hvis du bare kan sidde og drømme, du har ingen handleevne. Vi skal have koblet de tre ting. Det er så vigtigt. Og det er den proces, vi står overfor. Og det er det, vi prøver på at også at lægge ud. Altså, at de tre ting, de er lige vigtige. De er lige værdige. Vi får den sammenhæng i derfor, at jamen, altså, det mere abstrakt det er, desto flere penge skal vi have.
Og dem, der laver det konkret, om det er landbrug, om det er mælk, kartofler, gulerod, som selv har prøvet, eller rengøringsarbejde, jamen, det giver man ingen penge for. Det får man ingenting for. Mens dem, der sidder og bare flytter med nogle pengemidler, eller holder nogle foredrag, det får man mange penge for. Og der er ingen risiko overhovedet. Men det er det, når du laver noget konkret, så det er jo forkert. Når jeg siger noget, det er jo ingen, der kan sige noget til. Altså, det er virkelig... Der er sket det, at det er abstrakt, det får man mange flere penge for, end det er konkret. Og der er sket en skævrydning. Det skal vi have i balance igen, så at vi er ligeværdige, også på det økonomiske felt. Wow. Men det kommer til at ske. Ja. Og det kommer til at ske en forståelse af, at vi har en samhørighed med naturen, at det er det, der giver livet. Det er det, der er rigdommen. Det er at kunne berige naturen, frem for at ødelægge den. Det er, at vi som mennesker er i stand til at lave en sammenhæng, hvor at vi skaber mere liv i naturen. Hvor at vi forstår, hvad der sker, og kan understøtte de processer, der er, så vi får flere insekter, får flere dyr, får flere planter. Det er det, der er vores opgave. Det, vi har gjort nu, det er at være destruktive, bare ødelægge for at komme frem. Og det må stoppe. Ja. Og det er det, vi står overfor. Det er derfor, vi laver gruppen. Jeg er helt på gråten. Jeg har hørt på dig mange, mange ganger, og jeg er aldrig blevet træt af at høre på dig. Og jamen, det er også noget andet, det kommer hver gang. og det kommer noget nyt hver gang, og du har en måde at forklare det på, som jeg tror alle kan forstå. Yeah. Det er derfor, jeg føler jeg veldig beæret her, for at sitte, ikke bare at jeg lytter, men at du skal i min kanal. Ja. Yeah. Vi skal gå en tur om en lille øjeblik, for det at her i huset så har du lidt specielt i forhold til spilvann, og du har lidt specielt i forhold til skorstenen og drivhuset, ikke? Ja. Så det tager vi, når vi rusler rundt. Aller første gang jeg mødte dig. Men før jeg mødte dig, havde jeg da sett alt jeg kunne finde på nettet. Ja. Av dig. Og så møttes vi, når jeg og Lisbeth og Marianne var i Ravnen, og Marianne og mig fortalte alternativ krafthistorie, og Lisbeth er fysioterapeut og metasundhetslærer. Så traf jeg dig dagen etterpå, og da sa du til mig, vet du hvad, Dagfri? Jeg har et forslag. Friland, der tar man 100% ansvar for miljø og alt det innbefattet. Metasundhet tar 100% ansvar for kroppen. Så jeg foreslår at de to skal gifte sig. Det glemmer jeg aldri. Tak, Sten. Hele vinteren, der fylder vi anlægget op. Der er vi fyldt op hertil. Nu begynder planterne at tage det. Når vi kommer hen til efteråret, så er det tomt igen. Og så kan vi fylde op hele vinteren. Altså, jeg kan fordampe cirka 1 kubikmeter spildevand per kvadratmeter dyrkningsflade. Det er sådan cirka, sådan det hænger sammen. Det vil sige, at hvis man har 30 kubikmeter spildevand, så skal man have mindst 30 kubikmeter dyrkningsflade. Her har jeg 40 kvadratmeter, og jeg bruger cirka 30 kubikmeter. Men det sker noget fra, du trækker i snoren, og før det kommer ind her. Stemmer det? Ja, det kommer igennem en trækstank. Gennem hvad? En såkaldt septic tank. Okay. Ja. Men det har jeg fundet, det kan jeg sløjfe ud i næste anlæg. Vi har ingen brug for den. Wow. Fordi der er ingen uledning her. Altså, jeg leder det bare ud over nogle halmballer under jorden. Hvor det er revet sig lort og papir. Det bliver hængende og komposteret. Og næringsstofferne, de flyder videre herude i anlæget. Wow. Og så er der ingen affald overhovedet. Wow. Ganske enkelt. Og det fungerer i 16 år. Ja, altså det eneste problem, det er, at jeg bruger nok mere salt på maden, end planterne de ønsker at omsætte. Men det kan jeg fange op ved elektrolyse. Hvad er det? Jamen, det er 2 elektroder, du sætter strøm på, så fanger du salten. Wow. Ja. Wow, alt du kan. Jeg kan meget, ja. hvad er det træet, som står der borte bag dig? Det er finger.
Det er fikner. Ja, det har lige været klippet ned, fordi jeg lader en ny du på. Mm-hmm. Duen er holdt i 17 år. Wow. Ja, men jeg har lige lagt en ny du på. Mm. Og der var det, at de klippede den. Men altså, det kommer fingre igen nu. Mm. Og så har du værksted. Ja, det er jo skyggefuldt værksted her, fordi at vinden vokser hen over. Mm. Så når jeg er i mit værksted, så kan jeg bruge vindruer. Så når du, lyst, når du har lyst på en uge at spise, så bare rækker du, så bare rækker du hånden op. Og så der er maten. Wow. Det vi skal kigge på nu, det er, når man har en brændeovn. Når vi brænder træ, så de fleste ovne, de brænder ved en temperatur på ca. 500 grader. Men vi skal gerne op omkring 750 til 1000 °C for at få en ordentlig forbrænding. Og når vi har en ordentlig forbrænding, så har vi vanddamp og CO2. Det er ligesom min udåndingsluft, fuldstændig. Når jeg står her, så forbrænder jeg også. Jeg tager noget mad ind, det er kulbrinter. Og de bliver hæftet på noget ilt. Jeg tager noget ilt ind i mine lunger. Og så bliver det til vand, vanddamp og til CO2. Det er fuldstændig ligesom en brændeovn. Men bare, jeg vil gerne køre ved 37 grader. Brændeovn vil gerne køre ved omkring 750 til 1000 grader. Mm-hmm. For at den brænder rent. Så brænder den rent. Så er der ingen røg ud i skorstenen. Så er der kun hvid vanddamp. Og sådan skal det være. Yderligere det, der sker, når vi brænder, det er, at der er noget aske, 1-2% mm-hmm. aske, og halvdelen ligger ned i askeskuffen. Den anden halvdel flyver op igennem skorstenen, som flyveaske, også kaldt partikelforurening. Mm. Og det er også, når vi har forbrænding under 750 grader, så dannes der også nogle tjærestoffer, noget sod, PAH, som er giftig, som også går ud gennem skorstenen. Men det, der også sker under en forbrænding, det er, at det her vand, det kan også skrives som en brint, og en ilt, og en brint. Nu er det, på grund af temperaturen, så spalter det. Sådan der. Så får vi en O+ion, og en OH- ion. De er afdelt nu. De vil så gerne reagere med nogle andre ting. Det statuerer syre. Det går sammen med svovl. Svovlsyre. Det går sammen med fosfor. Fosforsyre. Det går sammen med kvælstof. Salpetersyre. Så det bliver det syre. Og det her, det statuerer base. Det går i asken. Ja, de er adskilt nu. Det ryger normalt med op igennem skorstenen. Og når det her det kommer ud og går i luft, forbindelse med luftens vand og regn, så kommer det ned som syreregn. Det er derfor, vi får syreregn. Det er på grund af forbrænding. Kan du forklare det lidt mere? Jeg skjønte ikke det. Ja, altså, det er svært. Jeg har ingen forklaring på, hvorfor at det spalter. Mm. Det er vand, der spalter. Og så har du vand, det er neutralt. Det har en pH på 7. Men når du spalter det, så får det her en pH på cirka 2-3 stykker, og det her det får på en 11-12 stykker. Og så får en syre og en base. Og det lukker vi ud. Det vi prøver på her i mit anlæg, det er normalt, så vil vi gerne have en skorstenstemperatur på cirka 100 grader, lidt mere, så at vi netop kan drive både vanddamp, men også CO2. CO2, det vil gerne falde ned af, men hvis vi har varme nok på, så går det op af. Og derfor vil vi gerne have en høj skorstenstemperatur. Ja. Vi gør det modsat her. Det er, at vi køler det her, så det kondenserer. Det er ligesom, hvis jeg udånder min luft på et koldt stykke glas, spejl, så dukker det. Så får vi kondensering. Og det er faktisk det, vi gør her, det er, at vi kører det igennem en væg ind i huset, hvor vi afkøler røgen helt ned til 30 grader. Og så kommer det ud her. 30 grader her.
sker der to ting med. Det er, at det blev til, en tog, vandtog, som kommer her. Men når man går fra dampfase til vandfase, så frigives det 20% mere energi også. Du får mere varme ind i huset. Wow. Ja, du får 20% mere udnyttelse. Wow. Ja. Nu kommer det her tog, det kommer herned. Og herned, der er et luftrum herunder, hvor at det bliver blæst op igennem. Så ser jeg en lille ventilator her på 50 watt. Altså nu er det sommer nu, hvor at der sker ingenting, men om vinteren, der blev røgen blæst op igennem. Der er et lag af høvlsporene, kuttersporene, tror jeg det hedder, af kompost og sandmuld. Det er et slags filter, et biologisk filter. Det, der sker nu, det er, at det der flyveaske, det sætter sig på kuttersporen, og så får askelud. Det vil sige, at det herovre, det blev til askelud. Og det har en pH på en 11-12 stykker. Det passer rigtig godt sammen. Nu kommer syren også. Svovlsyre, fosforsyre, salpetersyre. Og de kommer sammen i et vådt miljø. Hvis man putter syre og base sammen i et vådt miljø, altså i vand, så neutraliserer de hinanden. Så går de tilbage og bliver til vand. Ja. Og så får du frigjort, hernede får du frigjort svovl, ja, NPK, altså kvælstof, fosfor og kali fra asken. Gødning. Og der er også masser af vand og varme. Der er cirka 30 grader hernede om vinteren, lige at lukke låg på. Så kan du dyrke salat her om vinteren. Altså, det er gødning. Wow. Og der er ingen udledning. Wow. Men det er forbudt. Du bryr dig ikke om regler. Det er ikke godkendt. Du tager ansvar. Ja, det er, jeg tager, i stedet for bare at lukke det ud luft til, der er ingenting at se. Nej, men det er faktisk syre og partikler, man lukker ud i luften, som vi får det dårligt med. Også som naturen får det dårligt med. Jeg tager ansvar og bruger det. Altså, jeg har et problem, der hedder partikler og syre. Og jeg får en løsning, det hedder mere varme, 20% mere varme. Og jeg får gødning til mine planter. Altså det her, det kan køres ud i stor stil i et drivhus om vinteren til et fjernvarmeværk, hvor at i stedet for at lukke det ud og samle op og putte på deponi, så dyrker vi tomater og gurker om vinteren. Det er jo vind, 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 ja, det er. Vind. Og det er samarbejde med naturen. Altså det, vi kører bare i en cirkel igen. Det kører i balance. Wow. Ja, det bliver i godt humør af. Ja. Det har du jammen rett i. Takk skal du ha.